i dag vil vi gerne vise, hvordan man laver sådan en negl her. Ja. Til det skal man bruge et stykke papir, en tekst, hvis man kan sige det, en base, en topcoat og en neglelak som en lys. Og vi har valgt at bruge en pink neglelak. Og så skal man også bruge en lille skål vand, koldt vand. Ja, og hvis du går helt galt, så kan man bruge neglelakfjerner, vatrundel og vatpind, hvis man rammer ved sådan en negl. Ja, lad os komme i gang. Først så bruger vi base. Og lag skal ikke være for tykt, heller ikke for tykt. Så skubber vi os lige at tørre lidt, så vi tager en hårdtørre. Og det tager ikke så lang tid at tørre basen, som det andet. Sådan. Tør. Så putter vi grøn farve på, og det er vores bænke. Der må heller ikke gøre alt for tyk på. Og heller ikke alt for tyk. Og man kan lige bruge vatpind til at tørre af ved siden. Sådan der. Så tørrer vi det med hård tør. Vi tjekker lige om den er tør. Den er ikke helt tør, så vi skynder os lige lidt igen. Fordi neglelakken, den er lidt længere tør. Så tjekker vi lige om den er tør. Og så lige lidt. Ikke helt tør. Så tager jeg sin tid. Nu er den tør, så nu dypper vi den ned i det kolde vand i 10 sekunder. Sådan der. Og så putter vi papir på, og så presser vi i 20 sekunder. Og man skal sørge for, at der hvor neglen er, at det hele skal være våd eller vådt.
det må ikke være sådan vidt nogle steder, jeg kan sige. Fordi så kommer det ikke ordentligt af. Man kan altid lige få det lidt ekstra, hvis man får noget godt. Man må heller ikke gøre det alt for godt. Fordi så du det heller ikke. Så, nu prøver vi lige til den af. Det skal du gøre forsigtigt. Så har vi lavet nej. Så skal vi vi skal have noget Så putter topcoat vi på. topcoat. Så prøv at se, der er lidt hvidt på. Så når man putter topcoat på, så skulle det gerne gå af, og så bliver skriften lidt mere sort. Voila, så er den færdig. Det var det, vi havde fra i dag. Ja, vi håber, I kunne bruge det. Og I vil gerne like den og skrive en kommentar. Ja, vi vil blive rigtig glade for en kommentar. Og hvis I har nogle spørgsmål, eller hvad vi skal lave næste gang, så må jeg også skrive det. Ja. Hej. Hej.